Jeg gik i gang med slægtsforskning, da min mor fyldte 80, og jeg skulle finde på en gave til hende. Jeg valgte at lave en slægtsbog. Det første problem, jeg stødte på, var, at min mormor ikke vidste, hvem der var hendes far. Jeg vidste, at min mormor var født i Hasle på Bornholm i 1897. Så det var nærliggende at gå til en kirkebog for det område og den periode. Kirkebøgerne er indskannet og ligger på arkivalieronline.dk. Jeg fandt min mormors dåb i kirkebogen. Jeg fik også lavet en slægtsbog, men jeg fik også bekræftet, at ingen vidste, hvem der var far til min mormor.